Utrolig smuk flod. Masser af stallinger, rigtig store stallinger. Så tror vi har set 10 over 50 cm indtil videre i dag, men det er svært her sidst på sæsonen, ikke? Ja, de har fået nok at spise. De er sindssygt selektive. Man kan ramme dem i hovedet med nymfen, og de vil ikke tage den, medmindre det er den rigtige nymfe, der sidder på. Men det gør det også sjovt, især når man kan se den. Det visuelle er altid spændende, synes jeg i hvert fald. Så nu har vi prøvet at gå helt ned i forfang og fisker med 0,10 nu og se om det kan få dem. Eller så forhåbentlig, at de går på overfladen nu her, når vinden den falder, og det bliver aften. Hvad der fascinerer mig ved stallingen, altså for det første, så synes jeg, den er vanvittigt smuk. Jeg synes, det er en af de flotteste fisk, vi kan fiske efter. Både derhjemme og de fleste andre steder. Jeg synes, den er helt vildt elegant. Den er meget taknemmelig at fiske efter tit. Altså, hvis der er stallinger, så er der normalt mange. Og det er en fisk, som man kan komme forholdsvis tæt på, uden at skræmme den. Og jeg elsker det visuelle aspekt i fiskeri. At kunne se en fisk, og se en fisk, der tager fluen, det synes jeg er noget af det mest spændende overhovedet. Og der er stallingen, den er så taknemmelig at fiske efter på den måde. Altså, de står typisk kun et par meter fra dig, uden at tage notits af dig rigtigt. Så der er nogen, der synes, at den er ikke så spændende at fiske. Det har jeg aldrig helt forstået. Jeg synes, det er et dejligt afbræk. Nu er vinden heldigvis forsvundet, så forhåbentlig her til aften. Ja, vi håber på en større klækning af et eller andet. Ja, det kunne være dejligt. Det kunne det. Så. Nej!